Hvad er det for et telt, vi sidder inde i her? Jamen det er vores Ventura lufttelt, der hedder Trinus 400. Det er en del af vores nye Ventura luftserie, som vi præsenterer her til sæson 2018, som består af tre forskellige lufttelte. Vi har en lille Vivo, der er 3 meter bred, så har vi en lidt større, der hedder Cito, der er 3,5 meter bred, og så har vi Trinus 400, som vi sidder her i, som er 4 meter bred. De campister, som typisk vælger luftteltene, det er jo rejsekampister, hvor man måske er en enkelt overnatning eller to, og skal hurtigt have det sat op og hurtigt pille ned igen og videre til næste plads. Men de kan jo sagtens bruge sin weekend eller en hel uge eller 14 dage eller hvad man nu vil. Altså de materialer, som vi laver vores Ventura lufttelt i, det er nøjagtigt de samme materialer, som vi laver vores Ventura almindelige A-målstelt i. Så de kan sagtens holde til produkt. Det telttaget er det samme, som vi bruger i de almindelige telte. Vi har syet lysbånd i taget her for at give et bedre lysindfald i teltet. Det er det samme lysbånd, som vi bruger i Penta og Prisma, som jo er fastlægger teltet. Så du kan sagtens bruge lufttellen her også i en lidt længere periode. Vi har lavet en luftpude ind mod vognen. Der er stadigvæk stangen, som går ned, så du sætter stangen på og presser teltet så tæt ind mod vognen som muligt. Og så tager du simpelthen pumpen og sætter på den her luftpude, som er ind mod vognen, og så pumper op, indtil du synes, du har tæt tilslutning ind mod vognen. På sådan en trinus som den her, jamen der er et anæk, som I ser bagved mig her, som man kan sætte på siden. Og et indertelt er der også til, som man kan sige, hvis nogen vil have en ekstra soveplads til børn eller børnebørn, eller hvad man nu har med på tur. Så er der et LED-lys hertil, der er velcro rundt på luftkanalen hele vejen rundt, så man kan sætte sådan noget LED-lys op her. Og LED-lyset, det kommer i sådan nogle meterstykker, og du kan så supplere det og købe det antal meterstykker, du gerne vil, og sætte det sammen. Og få os både med lysdæmper og en fjernbetjening til os. Så der findes masser af tilbehør til luftteltene også. Det vil sige, man skal gøre sig op med det. Luftteltet kan godt være lidt tung at trække i skinnen, fordi du har luftkanalerne syet ind i teltet. Og det har du ikke ved et almindeligt telt. Der kan du, det hjælper på luftteltet nu. Nu kan du lyne fronterne af, og du kan lyne gavlen af, og så er teltet ikke så tung at trække i skinnen. Og en ting, man skal gå op med luftteltet, er også, at du kan ikke spænde fra A til B, ligesom du kan med et stangsæt. Der luften går jo rundt i systemet, ligesom indtil det har det tryk, som det skal have. Hvor stangsæt kan du spænde fra A til B. Men både luftteltet og almindelige teltet har bestemt sin berettigelse. Det er bare et spørgsmål, om man lige skal gå op med sig selv, hvad man er mest til.